Hej alle sammen og velkommen til denne video, hvor jeg i dag skal kigge tilbage på min barndom, helt tilbage til 1991. Damn! Jeg tænker, at vi bare skal gå i gang. Åh, shit, det var højt det der. Hvordan er det nu, jeg gør den her i fuldskærm? Nå ja. Nej. Det her klip her fra 1991, det var da jeg begyndte at gå for første gang. Altså jeg ved godt, jeg kun er 1 år gammel der, men jeg sværger, drenge i alle aldre, når de ser en pige smide tøjet, så går alle sådan der. Babs! Og når man måske lige går lidt for langt med de piger der, så er det godt, at mormoren lige kan komme og stoppe en og sige: Nej, nej, det er ikke til dig. Det er ikke til dig, Christian. Det er til mig. Holy shit. Noget leverpostej hår, mand. Er du sindssyg? Hvorfor er der ikke nogen, der har kigget på mig og så tænkt, hvad fanden har jeg egentlig lavet med mit barn? Men prøv lige at se alle sammen. Jeg var YouTuber tilbage i 1991. Havde jeg egentlig noget klogt at sige dengang? Nej, jeg vil bare stadig gerne have de piger der. Okay, i det her klip her, ikke, der er jeg 2 år gammel, og jeg viser den hobby, som jeg havde dengang. Det er sådan den ret fed hobby, jeg havde. Jeg går lige at gøre toiletter rent. Jeg sværger, ikke, og mine forældre, de har bare tænkt, vores søn, han bliver 500 stor den dag. Rengøringsassistent. Og jeg kan også tydeligt huske, ja, jeg kan faktisk huske, dengang jeg var 2 år gammel, jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre, men jeg kan huske, hvor stor jeg synes, min onkel egentlig var. Men når jeg nu tænker tilbage på det, jeg var 2 år gammel, han var sådan cirka 30, ikke? Der ville jo nok selvfølgelig være den der højdeforskel, men det vidste jeg jo ikke, dengang jeg var 2 år gammel. Jeg var jo en idiot, ikke? Jeg tænkte bare, hold kæft, man, kæmpe, ikke? Men der er nok nogen, der burde have fortalt mig, at man ikke bruger toiletbørsten til at gøre rent med. Altså, medmindre man gerne vil have, der skal sidde lort ud over det hele. Nå, drenge og piger. Jeg har faktisk ikke fortalt jer det her. Jeg har faktisk sådan en maskine på min computer, der gør, at jeg kan snakke med Christian fra fortiden af. Nu skal I bare lige se her. Det er magisk. Hvis vi lige starter med at banke på, ikke? Der var det. Wow, en stemme, jeg havde dengang. Puh! Goddag, Christian. Goddag. Jeg kan slet ikke klare min stemme. Puha. Må jeg have lov til at se dit værelse, Christian? Ja. Ja. Jeg synes faktisk, det fungerer, hvis du bare nikker til mig, så er det meget bedre, så er jeg fri for at høre på mig selv. Puha. Das haben wir. Hvad siger du? Das haben wir dabei. Jeg forstår overhovedet ikke, hvad du siger til mig, men ja. Yes, selvfølgelig. Hvor er du forresten henne? Jeg er lige her i en stol. Nå ja, du sidder lige. Jeg kan slet ikke tage min stemme. Det er da forfærdeligt, hvordan jeg lyder. Hvad hedder det, Christian? Kan du ikke vise det hus frem, vi boede i dengang i 1991? Jeg har ikke set noget. Undskyld, hvad for noget? Jeg har ikke set noget. Hvad er det, du ikke har set? Du har ikke set noget. Ja, men hvad fanden er du ikke har set? Oh my fucking god, man. Nå, Christian, hvem bor så i det her soveværelse her? Det er Christian. Det gør Christian, simpelthen med sådan en stor dobbeltseng der. Ja, ja, det giver også god mening da. Der kom regnen, der skylde Peter ned. Christian, du behøver ikke. Der kom solen og tager Peter krop. Lille Peter æderkop. Det håber jeg ikke, at jeg skal igennem igen det her. Puha! Og ja, i 1997, da jeg var 7 år gammel, der gik jeg rigtig meget op i at danse. Og jeg tror, Christian fra 1997 her gerne vil vise nogle af hans dansemoves. Jeg kan ikke helt huske, om jeg var god eller ej, men det må vi jo lige vurdere, når vi ser det. Var det en dans? Undskyld, må jeg lige se det der en gang til? Ja, okay. Det hopper vi bare let og elegant over det der. Jeg ved ikke, det var en eller anden spasmebevægelse, jeg havde der. Min far, han står altså lige der. Ham med pornoverskægget. Kunne du ikke lige have stoppet mig? Vi kører videre til 1998, hvor Christian har endnu nogle dansemoves, han gerne vil vise. Ja. Jeg tror bare, vi skal give op på de der dansemoves der. Altså, det er jo... What? Christian fra 1998 vil også gerne lige vise, hvordan det ser ud, hvis man kører bil, mens man er fuld. Her der er vi i år 2000, hvor sang og dans, det er stadigvæk en stor del af min hverdag. Ja. Det er en god sang, det her. Kom så, Christian. Lad mig se, hvad du har. Fuck, jeg var fikst med pigerne dengang, men... Og så lige det der wink der. Ja,
Det passer fandme godt sammen. Det var da... Det var puha. Christian, han sidder og synger i 1994. Lad os da høre det. Lad os høre, hvor elendigt... Nej, lad os da høre, hvor godt det er. Det er sgu da vanvittigt godt, det her. Nå, det var egentlig alt, jeg havde fra min barndom af, drenge og piger. Men jeg håber i hvert fald uanset, at I har nyt videoen, og at den har givet godt grin. Og hvis den har, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen et like. I må også meget gerne gå ned i beskrivelsen og følge min Instagram, Facebook og Twitch. Det vil jeg blive rigtig glad for. Men udover det, så er der vel ikke andet at sige. Vi ses i min næste video. Indtil da må I have det rigtig godt.